Nå, Peter, hvordan var det at gøre comeback i dag? Det var super dejligt. Jeg ventede på det i lang tid, så ja, jeg nød det. Nød det bare. Kan du ikke forklare os lidt om, hvordan den der periode har været for dig, den skadesperiode der? Det har været meget frustrerende. Ja, som jeg har sagt tidligere, så har det været virkelig, virkelig svært for mig. Mange nedture, hvor jeg havde troet, at jeg var lige ved at være tilbage, og så har der været noget modgang. Og det har været 10 måneder nu i alt, så selvfølgelig en rigtig lang periode, men jeg føler, at jeg har det godt nu. Jeg føler, at min krop har det godt, og det giver også godt i dag. Ja, du spiller 30 minutter i dag. Det var planlagt, det var det? Ja, det var planlagt på starten. Det var min første kamp siden pokalkamp i efteråret. Så det gav mening for mig selv, og jeg havde en god følelse, og det var som det skulle være. Så hvad ved du, hvad planen er nu fremadrettet for at få bygget form og kamp for det? Ja, planen er jo, at jeg skal have noget mere spilletid i de reserveholdskampe, der kommer, og have nogle flere fulde træninger. Jeg kunne træne med i 3-4 gange fuldt inden kampen i dag, så jeg har stadig nogle procent, der lige skal have lagt på, men det satser jeg på, at det kommer hurtigt. Men det stod da meget godt ud på banen i dag. Du spiller da godt. Jamen, det håber jeg. Jeg prøver selvfølgelig bare at være så meget involveret som muligt og få så mange touch på bolden som muligt, så jeg kan komme tilbage til der, hvor jeg var inden skaden. Det er det, der er fokus lige nu, og det tror jeg også, jeg kommer ret hurtigt. Har du forhåbninger om, at du vil gøre comeback i Superligaen her i den her sæson? Ja, det skulle jeg meget gerne. Det er planen i hvert fald. Det er mit personlige mål, at jeg i hvert fald skal ind og have en minutter der. Tak for det, Bjørn. Ja, det var slet.